Der skal ingen tvivl være om, at jeg i princippet ikke er imod handel med Rusland. Sådan helt overordnet. Men problemet for mig at se ligger i det afhængighedsforhold, som jeg frygter for, at Færøerne er i gang med at skabe. Der skal heller ikke være nogen tvivl om, at jeg selvfølgelig mener, at Færøerne selv skal bestemme, hvem det er, vi forhandler med. Men i betråd med de begrænsede handelsmuligheder, som Færøerne har, så er vi endt i dette afhængighedsforhold som til et land, som ikke respekterer basale menneskerettigheder. Fordi denne her diskussion drejer sig netop også om menneskerettigheder og at tage afstand, når disse bliver krænket. Fordi menneskerettigheder skal være universelle. Nu er, må jeg så sige, desværre fiskeriforhandlingerne mellem Færøerne og EU endnu en gang gået i stå. Det er derfor nærliggende at spørge sig selv, hvad der nu vil komme til at ske. Vil Færøerne blive presset endnu mere ind i det russiske marked? Og hvilke døre vil der komme til at stå åbne for Færøerne i fremtiden? Her til sidst så vil jeg gerne kvittere for statsministerens støtte til Færøernes ønske om at modernisere handelen med EU. Det er mit inderlige ønske, at vi sammen kan få handlet en frihandelsaftale på plads til gavn for både Færøerne og Danmark. Tak. Mange tak for en fantastisk flot tale. Også enormt modig. Og mod, det har det også med, at man betaler en pris for også at have modet. Så tusind tak for at have så klar tale også omkring Rusland. Det synes jeg var enormt forfriskende. Ja, allerførst selvfølgelig. Altså, velkommen til fru Barbara Gaardlykke Herpold her i Folketinget. Og jeg synes, det var en usædvanlig god tale. Altså meget reflekterende omkring noget, det ellers er så følsomt, nemlig forholdet til Rusland.